Goddag mine damer og herrer, eller det er jo nærmest god aften hjemme hos jer, hvis jeg sådan skal tage tidsforskellen med i betragtningerne her. Det her, det er en ny udgave af Mere Glasur, og det er den første internationale udgave, en såkaldt International Edition af programmet. Jens Ole Sørensen og jeg er blevet enige om, det er på tide, at vi ekspanderer det her program, og derfor så føler vi, at det er nødvendigt nu også at søge udenlands i bestræbelserne på at nå et større publikum. Jens Ole Sørensen kan det stadig være med i aften. Han er påvirket af Viborgs svigtende resultater i seneste spillerunder, og det betyder, at han nu har barrikaderet sig under sin seng og ligger der og græder stille og roligt. Men jeg vil da byde jer alle sammen velkommen til soloudgaven så af Mere Glasur The International Edition fra den nordøstlige del af Manhattan, hvor jeg i øjeblikket befinder mig. Og det er derfor, jeg er i den her sådan lidt sparsomme påklædning, fordi jeg har fået en kælderlejlighed. Det er til at komme til for nogle penge, og det betyder så, at jeg er fandme varmt af helvede til. Så jeg er stort set nødt til at gå nøgen rundt, men jeg føler, at det vil være lidt for meget at give i et program, som der selvfølgelig også skal være lidt til kvinderne. Det, jeg vil prøve at have fokus på i den her udgave af Mere Glasur, det er naturligvis inspireret af miljøet. Amerikanske kager. Og jeg må med det samme sige, det er umuligt for mig at nå hele vejen rundt i min top 5 liste, fordi det er jo sådan et multikulturelt samfund, der er masser af bagetraditioner. Så jeg må simpelthen erkende, at der er ting, jeg endnu ikke har nået at smage på, og derfor har jeg så også besluttet mig at lave en top 5 liste, der sådan består lidt af gamle kendingen fra det danske miljø, hvor vi også ligesom er gode venner med lige præcis den form for kage, men også lidt nye ting, som jeg har stiftet bekendtskab med for første gang. Og der er ingen grund til ligesom at dvæle ved det. Lad os da bare komme i gang med nummer 5 på listen, og så rykker jeg herover, og her har vi at tale om den gode gamle, velkendte chocolate chip cookie. Kommer ind på en 5. plads. Det er jo en ting, som man godt kan brænde nallerne på en gang imellem, fordi at man nogle gange modtager udgaver af det her, der bare er så knasende tørt. Det skal være en blanding af de to ting. Den skal både være sprød, men så skal den samtidig også være blød på indersiden. Og jeg har jo netop formået at få fat i sådan en størrelse i dag. Perfekt sprød, perfekt blød. Og det, der er hemmeligheden ved den slags, er selvfølgelig, der kan ganske enkelt ikke komme smør nok i. Jo mere smør, jo bedre. Mangler den smør, så bliver den tør. Det er den her ikke. Og samtidig så er lige præcis den her chocolate chip cookie også en hyldest til specialisering. Og for de unge mennesker, der nu sidder derude og kigger på udsendelsen her, og håber at kunne få nogle gode råd i forhold til, hvordan man skal håndtere tingene her i tilværelsen, så kan jeg sige til jer en ting. Opsøg altid specialister. Kommer I til en restaurant, hvor I kan se menukortet, det er på 4 eller 6 sider, så gå da for helvede væk derfra. Fordi de breder sig alt for meget. Det er det samme, når man oplever de her restauranter. Du ved godt, de her kinesiske madslaver, de er også thai ved siden af, og så kan man også få mongolsk barbecue samtidig. Det vil sige, at de er ikke dygtige nok til det, de burde være dygtige til. Og den her chocolate chip cookie har jeg købt i en forretning, der kun laver småkager, og kun har 4 forskellige småkager på programmet hver dag. Det vil sige, det lort, det sidder lige i øjet, og derfor kommer chocolate chip cookien ind på en, nogen vil sige en skuffende 5. plads, når du tager i betragtning af alle de der mange kager, der er i verden i dag, så er en 5. plads der trods alt også pænt. På en 4. plads. Bananmuffin med chokoladestykker i. Man skal også have god samvittighed. Vi ved jo alle sammen, at kager i sig selv, det er jo dejligt alt det der, men man skal jo ligesom have noget at stå imod med på en lang arbejdsdag. Og for mig at se, sådan en muffin, den tangerer lidt havregrød. Den er lige så sund i hvert fald. Er der nogen derude, der siger, kan vi give det her til vores børn til morgenmad? Subsidiere de madpakken? Ja, selvfølgelig kan I det. Det er jo direkte sundt. Så derfor en hyldest til, at vi også hele tiden skal have fokus på, at organismen får det, den skal have, og vi ikke bare hele tiden fortaber os i søde sager. Ha' den her med på listen. Specielt når den er blød og lækker og lidt svampet indeni. Og det har noget at gøre med bageprocessen, at de ikke kommer til at få for meget. Muffin, blød indeni. 4. plads på top 5 listen. På en 3. plads. Jeg ved godt, jeg kommer til at lyde lidt metroseksuel nu, når jeg hiver sådan en krabat frem her. Men de her cupcakes, de er altså ikke tosset. Og det er jo det her med, at der er jo ikke nogen, der ser skævt til en, hvis man går ind og bestiller 6 eller 12 af dem. Så tror de jo bare, at han har jo nok bare lidt gæster på i aften.
uvidende om, at man kan sagtens kan æde de her 6-12 stykker selv. Og det går jo uden problemer. Det er en mundfuld. Ja. Ganske let. Masser af snask ovenpå. Igen. Blød, fugtig midte. Og så kan man gå rundt. Man kan egentlig fylde madkassen op med dem. Ja. Så ser det også legitimt ud. Hey, jeg har en madkasse med. Så har man lige et dusin af dem til at lægge det ned i. Så går det hele meget lettere. Det var en 3. plads. Nu begynder det så at blive interessant. Så skal jeg lige over i køleskabet. Fordi jeg havde hørt om dette bagværk. Og hvis nu Jens Ole ville være her, fordi han er jo fagmand, så ville Jens Ole sige, det der har jo ikke en skid med kage at gøre. Jamen, det hedder en pie. Coconut cream pie. Har den til at stå inde i køleskabet. Når jeg smager på den, og det her, altså, man kan få den i mange forskellige varianter. Det her, det er den der coconut. Man kan også få den med citron og lime, hvad ved jeg. Det her, det er som en Otello-lavkage uden kage. Dybest set er det bare snasket, man får her. Der er sådan en eller anden brødbund hernede, men den kan jo bare fuldstændig ignorere, og så bare tykke sig igennem det her snask. Nogen synes, det måske er ulækkert. Det vil jeg godt afvise. Problemet kommer, hvis man har skæg. Så har det med at sætte sig fast. Den ligger lidt tungt. Nej. Det er ikke sådan en, man kan spise rigtig mange af, fordi den bliver nok også lidt kvalm, men jeg kan se en kombination med en god cola for eksempel, så ligger det her egentlig ganske fornuftigt i maven. Man tager en, man tager måske 2. Det er ikke noget, man skal spise vand. Det er sådan en til særlige højtider. Når man kommer forbi en bager, der er i stand til at lave sådan noget. Man kan selvfølgelig også prøve at tvinge konen til at give sig i kast med, vi ved, hvordan det går. Det gør. Sagt mellem os, vi er jo voksne mennesker. Så ved vi godt, det går ikke helt efter planen, vel? Coconut cream pie på en 3. plads. På en 2. plads. En kage. Muligvis slet ikke en kage, det kommer et stykke, men det er i hvert fald et produkt, vi er nødt til at have med i mere glasur, al den stund, at lige præcis den her Himmerich mundfuld består næsten udelukkende af glasur. Naturligvis, mine damer og herrer, en donut. Jeg købte 6 for lidt tid siden. De er der jo så ikke længere, fordi det, jeg synes, der er enestående ved donutten, og jeg har her valgt at indkøbe, det er faktisk den, jeg bedst kan lide, den klassiske glazed donut. Bare det her brød, eller hvad fanden det nu er, der er inde i midten, og så bare masser af glasur udenpå. Og så har vi igen en af de der form for kager. Jeg kigger igen tilbage til cupcaken for eksempel. Den kan man den ondt banke med, brage nogle stykker ned af i gangen. Altså. Og der synes jeg igen, at vi er heldige med den tradition, der er på området, at man går ikke ind til sådan en Dunkin' Donuts her, og så siger, jeg vil godt have 1 eller 2, så kigger de på en, som man er vanvittig. Man skal have i hvert fald et halvt dusin, for ikke at sige et helt. Det vil sige, så tager man kassen med ud, 6 stykker. Folk tror, ja, så har han købt lidt, du vil ikke til kollegerne. Nej. Til os selv, donuts, det kan ikke blive mere amerikansk, og de koster ikke en skejte hårdere, så jeg må erkende, at jeg i de seneste dage stort set har levet af dem her, og så noget pizza. Det var 2'eren, og nogen vil måske sige, hvorfor er det ikke på en klar førsteplads, altså programmets navn taget i betragtning, at det netop er en kage, der udelukkende består af glasur i forskellige afarter. Hvorfor har det så ikke en førsteplads? Det er fordi, jeg vælger at foretage et meget, meget kontroversielt valg nu på førstepladsen. Og jeg ved, at det her kommer til at give grund til debat. Og mens jeg nu lige står her og snakker videre, så er jeg faktisk nødt til at starte et maskineri herinde bagved. Lige et sekund. Skal I have åbent? Så. Fordi det er en væsentlig del af forberedelsen. Nu kan I høre, at der er noget, der summer i baggrunden. Der er noget, der er ved at blive varmet op. Altså, en kage, som skal have en eller anden temperatur, før den bliver optimal. Men
Og det er her, de kontroversielle så kommer ind i det. Den skal have garnityr. Og så er der nogen, der siger, at det er jo simpelthen urimeligt. Man kan jo ikke bare tage en kage, og så pludselig tilføje den noget nyt, og så sige, jeg tror ikke, det var nok. Den skal have lidt mere tid. Ja, den skal lige have lidt mere. Den skal lige have lidt mere. Lige et sekund. Fint. Så, kør nu. Er det, jeg skulle have forberedt de tekniske aspekter her i lidt højere grad. Men det får at være. Hvad er vi der? Hvorfor nu det? Jeg bliver lige nødt til at lave et klip i udsendelsen her. Kommer vi tilbage. Vi er tilbage igen. Det tog mig lige lidt tid at finde ud af den der forbandede mikrobølgeovn. Hvordan det var, den skulle håndteres. Nu kører den så derinde for fulde gardiner. For at vende tilbage til problematikken, det er det rimeligt at placere en kage på en førsteplads, når den skal akkompagneres af noget garnityr, før den bliver rigtig god? Ja, det er det. Vi bor ikke i Nordkorea. Yes, det er mit postulat. Så kan det være, at I sidder derude og siger, det her det er helt uden for nummer, og det er urimeligt, og det er forkert, og det er skævt. Men sådan er det. Det her, nu begynder der at dufte derinde. Man lige får lige en tur. Fordi den skal jo som sagt helst være sådan, lun. Jeg vil helst have den helt op og ramme i nærheden af det varme, før jeg synes, at den for alvor begynder at blive rigtig god. Og nu kan jeg se, at det begynder at tage ned, og så kan jeg jo så gå herover i køleskabet for så at finde garnituren frem. Er der nu nogen derude, der allerede har gættet, hvad det er, jeg er ude i? Ja, så kan I ikke sende en sms til et eller andet sted, og så regne med at vinde en præmie. Men I kan jo så klappe jer selv på skulderen, hvis I nu bliver bekræftet i, at I havde fuldstændig ret. Mine damer og herrer, apple pie. Og hvad er det så, vi mangler? Står lige her. Damer og herrer. Vaniljeis, naturligvis. Og der er jo så forskellige tankegange i forhold til, hvor meget is skal man så have på. Og jeg plejer så gerne at sige, jamen lige så meget kage, lige så meget is, så går det op i en højere enhed. Og så er jeg jo så specielt tilfreds, hvis jeg opdager, at bageren har benyttet rigtig meget kanel. I kender jo godt min forkærlighed for kanelstang, og det trækker ligesom over i det her. Så derfor har jeg på en førsteplads, og det er jo en, man også godt kan lave derhjemme, ikke sandt? Lun, varm apple pie, og der er ingen grund til at begynde at gå ud og eksperimentere med isen, vel? Vaniljeis. Den behøver jo bare ikke andet. Og I kan komme, og I kan hyle, og I kan skrive og protestere. For helvede jo. Det rykker altså ikke ved, at den der, i forhold til USA, bagetraditioner og alt det her over, der ligger den altså på en klar førsteplads. Lad os rekapitulere. Startende med en chocolate chip cookie på femtepladsen, efterfulgt af det sunde alternativ, den her muffin. Vi havde en cupcake. Den er væk. Dens bror står her. Han går snart brormand følgeskab. Så havde vi coconut cream pie for alle, der bare elsker snask. Naturligvis klassiske donut, bare glaseret, kommer ind på andenpladsen, og så står den så her og bliver mere og mere snasket og bliver bedre og bedre. Det er apple pie, lun, varm, med vaniljeis. Det var første internationale udgave af Mere Glasur. Glad for, at I kiggede med. Husk nu på, at I kan altid kommentere og lægge gerne endnu flere billeder op på vores Twitter-profil. Som billeder op, fortæl os om, hvor de gode bager er henne i Danmark, og oplevelser, som I har haft gennem jeres tilværelse med den ting, som vi elsker næsten mere end noget andet. Det handler om kager. Tak for opmærksomheden.